fanden tænker du på? Har I en kendelse? Han er jo stjernepsykopat, og vi skal have ham ind for et eller andet. Han kan jo ikke have et barn. Han ender med at slå dem begge to ihjel. Så længe der ikke er tale om underernæring, og barnet ellers er sundt og rask, så kan man jo ikke tvangsfjerne. Jeg har taget ham. Jeg har taget deres barn. Han er vores nu. Det perfekta brott. Er han død? Har I slået ham ihjel? Det kan være sådan som mig. Jeg elsker barn, og jeg er en dårlig mor. Men jeg har aldrig gjort noget. Tänk att han kom. Vi ska nog få det här att fungera. Det ska säkert gå. Jeg sværger. Jeg har intet gjort. Intet. Når søren er blevet kidnappet, tror jeg, vil stå og lyve om det. Så fortæller du mig det. Hvad fanden, jeg Hvor er han? der har fucking givet dig Hvor er på han? stikker. Han är inte död. Han er ikke død. Hvor er han så henne? Han är inte död. Nå, men alt er fint. Alt er fint. Alt er fint. Det kan jeg sgu da se på dig, det ikke er. Kan du ikke bare gå nu? Någon tar honom så tar livet av mig. Om de tar honom så tar jag livet av mig! Hvad er det for en menneske, mand?